Altså, hvad hedder det? Jeg er jo ikke sadelmager, men jeg tester det alligevel, og jeg kigger på sadlen i forhold til balancepunktet. Jeg ved jo, jeg vil gerne have, at rytteren sidder nogenlunde over 13. 14. ribben, fordi det er der hestens tyngdepunkt er. Det vil sige, når jeg kigger på sadlen, kigger jeg meget på, om der er balance, om vi har det dybeste punkt midt i sadlen. Og så kigger jeg meget, når hesten står lige bagfra, om sadlen ligger lige på rygsøjlen. Det gør den altså her. Den ligger fuldstændig symmetrisk over hans ryg. Så tester jeg sadlen i dreje fra side til side for at se, om den har nemmere ved at dreje den ene vej end den anden vej. Hvis nu den her sadel, og jeg synes, det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud, hvis den vippede den vej tilbage, så vil vi få alt for meget vægt på de bagerste ribben her, som ikke er konstrueret til at bære så meget. Hvis vi vipper den vej, hvor sadlen kommer til at ligge mere med pres på forparten, så får vi problemer med skulderbevægelsen og den frie aktion af forbenene fremad. Og med den tendens i dag, vi ser i dressuren, der vil man meget gerne have høje forknæ og høje løft af forbenene. Så der er det meget vigtigt, at vi får god plads herhenne. Og det er jo det problem, som jeg ser oftest, er, at der ikke er plads nok mellem sadlen og skulderbladet her. Så når skulderbladet drejer, så rammer det ind i sadlen, og det vil sige, så bliver hesten ked af at føre skulderen fremad og forbenet længere ud eller op. Men den her sadel vil jeg ikke umiddelbart tro var noget problem. Men hvis det havde været et problem, ville jeg lave en test af den. Men det ser meget, meget fornuftigt ud. Nej. Ja, og jeg kan heller ikke, hvis jeg, og ærlig skal vi være, der vil jeg heller ikke være bekymret for, at der skulle være noget. Men det kunne være sjovt at teste den alligevel, for at se, okay, hvor ligger den mest tryg på rygsøjlen, ikke også i forhold til. For man kan sige, hvis man skal lave en inddeling af hans problemstilling, så er det lidt heroppe i bækkenet, og så er der nogle ribben over i højre side, som skal rettes, ikke? Og der kan man sige, der er det i hvert fald vigtigt, at vi ikke får sadlen til at ligge med tryk herovre i venstre side af lænden på den, fordi her skal vi have lidt arbejdsro i en periode. Så det vil jeg så teste og sige, okay, men det kan du fint arbejde videre med. Men sådan umiddelbart ser det rigtig fint ud. Jeg lavede noget forskning i USA på sadler hvordan de påvirker rygsøjlen på hesten, og det er meget interessant at se, hvor meget lidt skævhed fra rytterens side, der skal til, før det påvirker hestens rygsøjle helt enormt. Og derfor er det jo også rigtig vigtigt, at sadlen i hvert fald er i balance uden rytter på. Og når der så kommer rytter på, er det så lidt en anden sag også. Men det har også vist sig, at man lammeskins underlag er en rigtig god måde at trykudligne, altså små trykforskelle, der giver lammeskinnet faktisk lige så god, om ikke bedre effekt, end geléunderlaget. Og der så har jeg jo altid troet, at geléunderlaget var det bedste. Men lammet fylder mindre under sadlen også end selve geléunderlaget. Så det synes jeg er meget vigtigt også at tage med. Plus varmen fra lammeskinnet gør, at det varmer muskulaturen bedre op på ryggen mellem sadel og hestens ryg. Jeg lægger det nederst, og så på grund af varmeudvikling. Plus, at det, hvis det er ren lam, så har det altså vist sig, når man har målt på det, at det er utrolig effektivt til små ujævnheder i polstringen af lammeskinnet. Rigtig, rigtig godt, ikke? Men det er jo, altså, det er jo igen også det der med, at vi altid stiger op fra den samme side. Vi stiger altid op fra venstre side. Det gør, at vi trækker polstringen skævt i sadlen, og det gør, at hestens træk i brystkassen, altså når vi stiger op herover i venstre side, så bliver der et enormt tryk over i højre side af forkammeret herover. Altså, og det er mange, mange kilo, det handler om. Og det er klart, at kan man minimere det ved at stige op på noget, en skammel, en stol eller et eller andet, og skiftevis træde op højre og venstre, så er det langt det bedste, også for hesten. Det er bare også som rytter, der motorisk skal lære at komme op fra den højre side. Det kan se ret pudsigt ud, og hestene kan også blive lidt forskrækket, når det sker, ikke?
Men det er også noget, man kan tage med, ikke? I forhold til skævhed og i forhold til skæve træk fra rygsøjlen. Det, som vi vil prøve nu, det er at lave en trykmåling af Ancelots sadel, for at se, om der skulle være nogle lokale trykninger, som hænger sammen med de spændinger, han har i overlinjen. Og der lægger vi det her gelé-underlag. Det er en meget stiv gelé-masse, der ligger i de her paneler. Ligesom når man får lavet tandaftryk ved tandlægen, så efter en halv times ridning her, vil vi kunne få et klart billede af, hvordan sadlen, hvor der er belastninger af sadlen, og vi kan lave en test med en anden rytter for at se, om det skulle være rytterens skævhed, der giver en overbelastning lokalt visse steder her. Men nu prøver vi bare at lægge sadlen op en gang. Og det er vigtigt, at sadlen ligger fuldstændig lige. Og også gelépadden her ligger lige. Det ser fint ud her. Og man kan sige, at hvis man tester en dressursadel, så prøver man nogenlunde at lave præsentere hesten for det arbejde, den plejer at lave med den sadel. Hvis det er en springsadel, der skal testes, så er det vigtigt, at man også tester sadlen i springningen, det vil sige både højre og venstre volte. Man rider lige lang tid på højre og venstre spor, og man når alle tre gangarter igennem i forhold til at få et præcis et tryk som muligt. Når du kommer herned, så prøver du lige at vende op ad midten, Ancelot. Ja, kom bare ned i den anden ende, så jeg lige ser nogle vendinger. Det, der er vigtigt her, det er, når Ancelot laver vending og volte eller retningsskift, og ser, om sadlen den bliver ved med at ligge lige over rygsøjlen, eller den begynder at arbejde en lille smule ud til den ene side eller til den anden side. Og du kigger bare lige frem, så rider du venstre volte, når du kommer op for enden. Ja. Det er fint. Det ser ud som om bagspidsen drejer en lille bitte smule ud af i vendingerne her til højre. Det vil sige, at bagspidsen arbejder lidt ud af volten her, når han skal ind og bøje sig. Nu prøver du bare at skifte volten gennem diagonalen, og så prøver at springe manden til venstre en gang. Sadlen ligger bedre på venstre volte, end den ligger på højre volte. Den ligger mere lige over rygsøjlen, end den gør på den anden volte. Og det er så spændende at se, når vi tager sadlen af og ser trykket, om der er forskel mellem højre og venstre side her. Det er fint, Ancelot. Overgang til letridning igen og trav. Ja, nu har vi så reddet en halv time her, og i alle tre gangarter nedsidninger. Det vil sige, at vi har arbejdet med de ting, som Ancelot normalt arbejder med, for at teste sadlen og træningen med geléunderlaget. Så hvis du bare prøver at tage sadlen af. Altså. Ja, altså det man så kan se, når man løfter det her op mod solen, så kan man se, at der er et øget tryk over i højre side af skulderen, altså derover. Det vil sige, når den ligger på hestens rygsøjle, så vil vi se, at der er en øget trykbelastning her omkring højre skulder. Det vil jeg selvfølgelig være meget opmærksom på, når vi undersøger og behandler ham, om der skulle være en overspænding i muskulaturen herover, fordi hvis det her får lov at fortsætte på den her måde over lang tid, så vil vi få nogle problemstillinger i muskulaturen herover i bag ved højre skulderblad. Og jeg kan se, at der er også en lille smule tendens til at lave et øget tryk over i venstre side. Så det ser ud som om sadlen har en lille smule forvægt. Det vil sige, at man muligvis skal ændre lidt på polstringen for at få den her sadel til at lægge en lille smule mere til
på over bagspidsen. Man kan også se, når hesten arbejder, den slipper en lille smule her bagtil. Og det vil sige, når bagspidsen sidder og arbejder en lille smule op og ned her, så er det tegn på, at vi har for meget vægt henne på ved bag skulderbladene. Så jeg vil måske være en lille smule opmærksom på, hvordan vi kan få trykket af herhenne, og især lidt over højre side af skulderbladet. Det er sådan en anden snak. Altså, der kan man så begynde at lægge en kile ind i en periode for at få aflastet højre siden, så kan man lægge en kile ind i venstre for at få udlignet trykket her. Men altså, den sadlen ligger lidt for meget med forvægt over skulderbladene, mest i højre. Så når man begynder at gå det mere systematisk igennem, ikke, med Ancelot inde på gulvet lige præcis, så er det jo der, vi skal have rettet op for at være sikker på, at du sådan rent vægtmæssigt på hesten er der, hvor du skal være. Ikke? Så det her kan vi ikke løse ved, kan man sige, kun at behandle hesten. Det vil også være en rigtig god ting at få dig sat i system her i forhold til at få udspændt og få dig mere afbalanceret. Så, men jeg bruger bare det her til at sige, jamen, hvad kan vi gøre i en periode? Fordi hvis nu at vi finder 3-4 forsætlede her, der er meget låste, jamen, så kan det jo ikke nytte noget, jeg behandler den, og du rider videre. Så må vi enten i gang med noget longsarbejde eller noget arbejde fra jorden af, uden sadel måske en periode, hvis den er låst her. Ikke? Altså, nu er det kun worst case. Ikke? Så det bruger jeg det her underlag til. I forhold til at sige, at man hænger det sammen med de ubalancer, vi har i bevægerapparatet.